Lisa, du var med til at løbe ind her på Ungecamp sammen med alle de andre unge. Hvorfor det? Jamen det er fordi, jeg har to teenager med, og den ene han var på vagt sammen med sine to kammerater, men de vil godt bo hernede, så var jeg nødt til at hjælpe. Og hvordan var det at løbe ind sammen med alle de unge? Det var sjovt. Har du prøvet det før? Nej, men jeg har stået herinde på pladsen og set, når de løb ind. Gik det vildt for sig, eller hvordan? Det var stille og roligt. Det var stille og roligt. Noget, der blev lidt forbudt så? Nej, det gjorde jeg ikke. Men nu sørger du så for, at drengen fik en god plads? Ja, det gjorde jeg.